Hej, det er Peter fra Google. Jeg regner med, at jeg taler til jer fra jeres nye HTC Flyer, og jeg håber, at jeg har haft en fantastisk dag i går, og at turen er gået over, og at vores middag i forgårs også har været fantastisk. I dag skal vi ud og besøge Google. Vi håber, det bliver en fremragende oplevelse for alle sammen. Vi starter ganske tidligt ud. Vi mødes kl. 8, hvor bussen afgår. Så tager vi ud til Google, hvor vi får en velkomst af vores CFO, Patrick. Så vil der være noget morgenmad, og så får vi nogle flere gode taler. I har selv programmet, så I kan kigge der. Vi skal også have en frokost, og det er jo meget vigtigt for os i Google, at vi spiser godt, så I kan glæde jer til en frokost i Charlies Café. Sidenhen så vil der være lidt flere taler, og når vi forhåbentlig er godt med det af indtryk og har fået snakket sammen også, så tager vi turen hjem igen til Clift Hotel. Der har I cirka en time til at gå i bad. Og så skal vi ud og spise. Google er vært ved en middag på Foreign Cinema, som skulle være en fantastisk restaurant. Så med ønsket om, at I alle sammen vil bidrage til, at den her dag bliver fantastisk. Husk, det er ikke talerne, og det er ikke omgivelserne. Det er jer, der fylder på den her dag og gør den speciel for os alle sammen. Så vil jeg bare slutte og sige, at jeg glæder mig til en dejlig dag sammen med jer på Googleplex.